når man har hunde, og når man vil sove i fred. Jeg skulle bare sove lidt med en vækkeur, og så hopper Indy, nej ikke hopper, så prøver han faktisk at komme op, så hjælper jeg ham op, så ligger han sig under min dyne, og så kan jeg ikke lade være med at kigge på ham, så cute er. Prøv at kigge på ham nu. Er han ikke bare cute? Ja, gucci. Der skulle han lige gabe, ligesom han gør i alle to. Når man holder ham nogle gange, så gaber han bare i ens hoved. Undskyld, min stemme er så dårlig, men jeg er bare så træt efter min skoledag.